Så forleden så kiggede en fremragende, i hvert fald efter min egen mening, jazzgitarrist ind forbi. Det var Steen Sørensen, der kiggede ind forbi caféen, og så fik Morten en lille snak med ham, og så spillede han naturligvis også lidt musik for os. Senere på måneden, der kiggede vi ned på værtshuspinden, hvor Steen Sørensen kommer. Det er et af hans såkaldte fristeder, det omtaler han i indslaget med ham selv. Og der møder man altså nogle meget spændende musikere, og de er interessant udklædning, og de er også ret dygtige. Og det skal I glæde jer til at se.